Hej til venner. Det er noget tid siden. Nej, det er noget tid siden, vi har siddet her sådan lige i min spisebord. Foran køkkenet, I kan se min opvask, altså. Ja, min lille bar der. Men jeg vil bare lige lave sådan en lille chai update. Ja, gør jeg klar med mig, altså klokken er snart et. Jeg har haft sådan en stille og rolig morgen. Det er lørdag, jeg har fri i dag. Jeg bare slapper helt af. Hold da helt op. Jo, også det er ikke påsken. Nå, lad os bare lige få i gang. Det er ikke fordi, jeg vil have det voldsomt på i dag. Sådan. Altså, jeg vil gerne have stadig lidt full beat, men stadig bare sådan ikke så meget. Så vi gør lige sådan her op til, så kan vi lige have håret lidt sådan. Ja, og mit hår ser herrens ud i øjeblikket. Jeg har brugt tørre shampoo i dag. Men grunden til, at det ser herrens ud, det er fordi, jeg får så mange nye hår i øjeblikket. Og ja, jeg har været en del sammen med mine forældre her på sidst. Altså her i onsdags, vi havde lige 3 dage fri den her uge. I onsdags måtte min bil på værksted, fordi jeg har gået siden midt december med at have en mærkelig lyd med bilen. Så kommer jeg til mekanikeren, og så finder jeg ud af, at det er bare rust, der sidder på mine bremseskiver. Og der er ikke noget, der beskytter faktisk mine bremseskiver. Det har bare været den lyd, der har været der hele tiden. Fået den besked, jeg skal bare bremse lidt hårdere, for at rusten kan falde af, ikke? Jeg slap med skrækken, heldigvis for det. Men jeg er ikke lige frem som en bilnørd, som mænd og nogle kvinder kan være. Altså, jeg kan bare se på en af mine kusiner, hun er mekaniker. Så ja, men jeg skal bare bremse lidt hårdt med den vogn, sådan der. Og så, jeg har jo lagt mærke til, at der ikke har været så meget aktivitet herinde på den her kanal. Faktisk er det ikke på min audio-kanal, men grunden til det er, at jeg har stadig en lidt stresset periode. Men også min angst har været fuldstændig sindssyg, som den her. Altså, det har nærmest været næsten hver dag i den her uge, hvor min angst bare sagde fysh. Så fy for fint, det har ikke været sjovt. Så nu har jeg sådan nærmest et angstanfald nærmest hver eneste dag. Og bare sådan, okay, om aftenen, jeg er selvfølgelig stadig inde på, der på Discord med nogle fællesskaber der. Og, men det er bare sådan, jeg har slet ikke kun været ordentligt aktiv derinde på grund af min angst. Så det er bare sådan, okay, vi har stille og rolige aftener. Jeg føler lidt med, hvad der sker derinde, er en smule aktiv. Men bare sådan, for det meste har det bare været sådan, jeg skal bare have nogle rolige aftener, så jeg kan slappe lidt af og få min angst ned på et niveau, hvor jeg føler mig som mig selv, ikke? Det har ikke ligefrem været en sjoveste periode. Så godt nok er jeg stadig stresset på arbejdet. Jeg har stadig ikke så mange vagter, desværre. Så med de her 3 dage, altså jeg har nævnt dem før, men de her 3 dage, det var noget faktisk, som min chef han skyldte mig. For han har haft inddraget 3 af mine fridage til arbejdsdag, så han skyldte mig de her 3 fridage. Og så blev der ringet til mig tirsdag, om jeg lige kunne tage en vagt der. Kan ikke, har en aftale. Så de skal ikke inddrage endnu en fridag til at jeg skal arbejde. Det er kun hvis jeg lige siger ja selv. Hvis det er sådan, jeg er på arbejde, bare sådan, okay, så jeg siger ja. Men jeg skal også, jeg har lært mig selv at sige nej. Jeg har lært mig selv at sige nej en del gange, rigtig meget. Men når jeg lige er på, sådan lige skal i øjeblikket, lige foran mig, kan du tage den her vagt. Jeg kan jo nærmest se, de nærmest tækker og bærer på fødderne, ikke? Så er det bare sådan, okay, jeg kan godt tage den. Ja, det er bare, hvis I kan se. Det er bare noget tør hud, der var der i går aftes, så jeg bare sådan mente, jeg opdagede lige, så begyndte jeg at pille ved, så var der endda også en lille urenhed derovre lige, så just, hvor er du der? Min mentalitet har ikke ligefrem været sjov, har ikke været så sjov. Det var bare sådan, okay, jeg skal bare have et par dage, jeg skal bare have nogle dage, måned. Så lige at finde mig selv, finde tilbage til, hvor jeg er, lige at have min angstværktøjer klar. Så jeg kan sige, okay, nu har jeg altså lige et angst, fordi jeg skal lige tage og trække vejret lidt ekstra og lige være for mig selv. Og jeg kan jo godt se, med de få vagter, jeg har, så skal jeg til at finde et andet arbejde. Jeg skal til at finde den anden gang, men det har jeg jo nævnt før.
Så jeg har bare ikke fået taget mig sammen til at hjælpe sig med min hjælper. Der er han underlig på det punkt. Han har sagt, at han kan altså skaffe mig et job inde hos ham i DHL. Altså, han vil have, at jeg skal kontakte ham. Underligt nok, han vil ikke kontakte mig. Han kan jo bare tage fat i mig og sige, hey, send mig dit CV for fanden. Det går da 10 gange nemmere på den måde, ikke? I stedet for, at jeg skal kontakte ham, men det kan godt... Det kunne godt være, jeg skal kontakte ham og sige, hey, nu står jeg altså i den her situation. Jeg skal have et andet arbejde, og så jeg har de timer, jeg skal have. Så bliver jeg kontorarbejde, og bliver sådan et, og så bliver hverdag fint nok, og det bliver sådan et, ja, 8-16 job. Det er fint meget. Så slipper jeg for, at jeg skal slæbe rundt på 2,5 og alt det der. Men det er bare at tage fat i lillebror. Så jeg er stadig under i den, ikke? Han ikke tog fat i mig. Og så hey, selv med de CV'en nu. Det er nu, det gælder. Så der er ikke andet for. Så må jeg tage fat i ham og sige, hey, nu hjælper du ikke mig med at finde dig andet arbejde. Fordi når man får, kan I jo måske selv opleve med et ungdomsarbejde eller et arbejde, I måske har haft før, at pludselig så får I ikke nok andre til at kunne betale, regningerne, altså det kan være bare et mobilabonnement, internetabonnement, eller altså, så meget, hvor I bor for jer selv, og I skal betale x antal regninger hver måned til sådan med faste udgifter, og der, og så pludselig er der ikke råd til. Bare fordi man ikke får vagt. Bare fordi man ikke har fået timer vagter nok. Det kan vi ikke. Jeg kan måske godt huske, at jeg arbejdede på Stacy Steiner. Så fik jeg pludselig ikke nok vagter. Hen over vinterhalvåret og sådan her. Jeg følte bare, at jeg blev revrendt. Så jeg var bare sådan, okay, nu skyder jeg. Men det skal vi ikke gøre den her gang. Den her gang vil jeg gerne sige, okay, jeg har jobbet. Jeg har fået jobbet, og jeg har fået mit job, så er det sikret, og så kan jeg sige op på det nuværende arbejde, jeg har. Så det er min bedste arbejde. Det er faktisk den bedste metode. Ha' det nye job i baghånden, klar. Man har fået ansættelseskontrakt og det hele. Man har udskrevet den, og så ved man, hvornår man skal starte, og så kan man sige op på det arbejde, man har som PT. Sådan give sådan 3 ugers varsel, men nu stopper jeg altså den dato, fordi jeg skal starte et nyt job den dato. Så jo. Men det er sådan, nu må vi se, hvad der sker. Hvordan går det egentlig med jer? Altså, nu har jeg fortalt lidt, hvad der foregår her i min situation, ikke? Hvordan går det med jer? Hvordan har I det fysisk? Har I været syge? Fordi hold først, mand. Nu kommer vi ind i foråret. Det er lunefuld april. Altså, den hopper jo op og ned. Vi oplever alle 4 årstider i oplevelsen. Men hvordan har I sådan fysisk? Hvordan har I det fysisk? Hvordan har I det mentalt? Sådan? Altså, jeg ved, med dem er jeg, der ser med her i, måske gå derpå med ungdomsuddannelse og universitet. Hvordan går det med eksamenforberedelse? Fordi jeg ved godt, at det der med at læse op til eksamen, det tager så meget tid, og det går det man får. Og jeg ved, man får så meget hovedpine af. Fordi der kommer så meget ind, man skal have læst op til. Uanset hvad fag det er, man skal op i, eller ellers. Beskytte. Det kan tage så meget ens tid. Men så det der, man så skal huske, hey, har jeg lige brug for en pause, så tager jeg den her pause. Jeg har lige brug for den her 20 minutters pause, halv times pause, en times pause eller en hel dags pause, fordi der er sådan, det dundrer jeg ind i hovedet af alt det, der foregår. Så husk de der mentale pauser. Husk det. Det er meget sundt.
sat den der, okay, nu tager jeg samme pause. Jeg har fået alt for meget viden i hovedet her, her i den seneste uges tid. Det kan jeg ikke blive ved. Jeg er nødt til at trække stikket, og så kan jeg altid vende tilbage. Sådan, så kan jeg altid vende tilbage til i morgen, overmorgen. Man kan sige, jeg tager helt. Man kan jo sige til sig, at jeg tager altså lige weekend for at studere. Så jeg lige, så jeg kan få lidt hvile ind, og jeg kan få bare sådan en mental pause fra det der studering. Tog mig sådan var jeg. Altså, jeg var sådan, ja, jeg var en middelstudent, altså. Jeg fik udmærket. Jeg fik bare sådan en middel. Hvad hedder det, karakter, sådan årskarakter, da jeg var færdig med gymnasiet selvfølgelig. Og det var faktisk alt rigtigt. Men jeg kunne ikke tvinge mig selv til at faktisk have været sådan en fuldstændig straight A. Ja, sådan på sådan et 13-tals student, som det var fra min generation. Vi var 13-tals studerende, der var 13-tals studerende, og så blev det hen og blev til 12-tals studerende. Det kan jeg ikke. Det kunne jeg simpelthen ikke. Sådan var jeg ikke bygget. Jeg var ikke bygget på den måde til at være fuldstændig evig studerende. Det kunne jeg ikke, selvom jeg prøvede. Man skal ikke tvinge sig selv til noget, som man ikke er bygget til. Man er ikke bygget til at sådan være den der hardcore studerende, sådan at være. Så skal man lade være med at lytte til ens forældre og sige, at du skal have den og den og den og den karriere. Det går sgu ikke. Du skal lytte til din egen. Hvad er det, du vil? Hvad er det, du vil med livet? Fordi når du først flytter hjemmefra, så skal du sørge for dig selv. Så skal du dele med sørge for dig selv. Du skal sørge for, at du har, du skal selvfølgelig sørge for, at du har et arbejde, der giver penge på bordet. Og der giver penge ind på din lønkonto, så du kan købe mad på bordet. Købe mad til bordet. Fordi din mor kommer ikke lige pludselig og hjælper til. Sådan lidt gode, som med, at der skal gøres rent, eller hvad hedder det, brugt af vasketøj, eller hvad det nu skulle være, ikke? Det står du så for dig selv for. Ingen andre. Ja, det var godt med. Altså, det bedste er, det er, hvis man bliver forberedt hjemmefra af mor og far, hvis far han er med på med der i Norge. Det kan man i hvert fald sige, det var min far ikke. Det var det med mor, der lærte og mig og min bror det hele. Det var det med vores mor, der lærte os alt. Ja. Det var alt fra sådan at starte op, sådan at selvfølgelig fylde opvaskemaskinen og starte opvaskemaskinen. Det var fra også, hvad hedder det, fra lave sådan en ganske almindelig opvask, sådan på en gammeldags metode, ikke? Sådan gør rent over det vasketøj. Det var det med min mor, hun lavede os det hele. Også med at lave mad. Heldigvis havde min bror og jeg en stor interesse i at lave mad. Det har vi stadigvæk. Så jo. Og det er jo ikke for fremmede, at min bror og jeg har med at lave mad, så vi har det fra vores mor, vi har det. Så det er også fra vores farmor. Hun var gammeldags koko, så jo. Vi har det meget fra vores farmor. Vores mormor, hun var ikke den store køkkenentusiast. Det var mere vores morfar. Så ja. Men det er også meget hyggeligt, at bare stå der med. Jeg kan tage mig af så meget endnu. Godt, Gitte. Det skal nok blive til. Så. Jeg får vende tilbage i den snak med foråret. Det er dejligt, ikke? Det er dejligt, vi har faktisk fået. Jeg synes faktisk, vi har fået en del solskinstimer, i hvert fald herovre på Sjælland, hvor jeg bor. Og så kommer en del solskinstimer, selv i dag er der solskin. Men vi har også fået en del vand. Nej, men jeg prøver. Jeg kan ikke lide, når det regner for meget. Vi har bestemt, at det skal blive lunere, og nu bliver bare koldt og bare ud. Fy for lige. Lad os se. Jeg går for neutral planeten for Five Beauty Bay. Jeg får have sådan et mat look i dag. Stille og roligt. Så jeg holder mig
holder mig op i sådan nærmest den her lille kort her. Så. Klar. Ah, jeg bliver ikke nærmest selv om. Jo. Også lige komme ind, hvor der er sket noget nyt i jeres liv, som I gerne vil se ud af, som det kunne være. Sådan, har I fået et nyt job? Har I fundet et andet sted at bo? Sådan. Men bare fortæl mig, hvad er der sket af nyt i jeres liv? Hvad er der sket? Nye ting. Der er kommet en ny kæreste ind i billedet, som måske har lidt bedre pros end den tidligere kæreste. Så fortæl mig, hvad der er sket. Fortæl mig, hvad der er sket. Vi kan snakke om alt herinde, det kan vi godt. Altså, ingen problemer der. Snak om alt. Hvis man ikke vil ud med sådan inden på kommentarfeltet, jamen så skriv det til mig ind på Instagram sådan med de, sådan bare DM mig. Ikke? Det skal også helt fint. Sådan. Ja, jeg kan godt lide det her matlo. Men det var faktisk også en af grundene til, at jeg foreslog, at vi skulle have at jeg skulle lave en Discord-server, så vi kunne bonde lidt sådan med hinanden, og så måske nogle venskaber mellem os, ikke? Så kunne vi snakke sammen om, hvad foregår der, så man kan finde sådan like-minded mennesker, eller like-minded person, ikke? Med, det her det går jeg igennem, og så også, at jeg går også det igennem det. Så bare sådan lige. Men I var jo ikke særlig hook på, at der skulle lave sådan en Discord-server. Så må vi jo bare lade det være, indtil vi finder ud af, at det her det går, og det er det, vi gerne vil have en, vi finder ud af. Det her det kan vi godt lide. Sådan en fin matlook. Jeg brugte cookie og hattop. Sådan der. Et matlook kan vi sgu hver gang. Skal vi have? Ja, lad os bare tage en. Jeg har altså tager vi bogen. Sådan en helt mat look. Jeg har bare sådan været meget der med sådan, når jeg bare skulle lave hverdagsluk, så skulle jeg bare have en shimmer på noget for at lukke håret op, ikke? Men lige dag, der havde jeg bare, vi skal bare have sådan et enkelt mat look. Intet brugte det, og så i dag, der skipper jeg, den flydende øjer, og den har jeg ikke lyst til i dag. Sådan der. Matlook. Det ser også godt ud. Sådan der fra. Så kan I se. Ja. Og så tager jeg crayon eyeliner fra Beauty Bay. Den, som hedder Ink. Den her. Jeg tager min brune coffee. Jeg har lyst til en brun i dag. Jeg presser ikke blevet brugt, hvis jeg kan se det. Den er næsten ikke blevet brugt. Jeg presser ikke blevet brugt, den er bare brugt til swatches. Så der er swatches, så vi laver bare lige her. Og meget fin neutral look, bare, og så bare med brun eyeliner. Jeg har bare de her tre crayon eyeliners i min makeup taske, fordi det er jo sort, det er brun, og så er det en nude. Altså, det skal man have. Ja,
Det kan vi. Og så skal vi selvfølgelig lige ordne vipperne. Hvad er det? Hup, væk med det. Sådan der. Åh ja. Og det er helt rart solskinner i dag. Det læser lidt på. Altså jeg har allerede gjort en sådan, jeg har allerede lavet nogle pligter i huset her til formiddag, så altså godt nok godt bare slappet af, ikke? Jeg har en syn, sådan jeg kom lidt sent op. Så, men ja, jeg kan godt lide de her sløve. Jeg kan godt lide at have en sådan sløv morgen, ikke? Sløve morgener, de er dejlige. Sløve morgener er dejlige. Så det ville da også være rart, hvis der var en mand og et par unger, der løb rundt, ikke? Altså unger, ud og lege. Det er pæne vejr, så har vi det, som det er køligt. Jeg har været med noget skrald, jeg har godt mærke, at det var køligt. Så bare sådan lidt en varm jakke på, og sko. Lige et par handsker, fordi det skal ikke være for godt. Så bare ud og lege, hvis der er fint vejr. Så ikke sidde indenfor og lave ingenting. Og hvis man sidder indenfor, ja, selvfølgelig der er med alle de muligheder, der er i dag på børn og unge mennesker. Altså der er videospil, ikke? Masser af videospil, men der bruger også hjernen til noget andet, som man kan sidde og læse i bog. Hvilket jeg faktisk, det er rigtigt, jeg har faktisk begyndt at læse i igen. Jeg er kommet til, jeg har været ind i Magnus Chase igen. Jeg havde læst 10 kapitler, jeg læste lige 2 kapitler i går. Så jeg må prøve lige ud af det, men det blev pludselig så stresset, og nu er det sådan, okay, nu skal jeg sætte lige lidt med min egen selvpleje ind, og at læse, det er faktisk en del af selvpleje. Læs! For, altså, jeg har slukket min computer der i går sådan ved 11-tiden, fordi nu er jeg træt. Og så gjorde jeg mig bare klar til nat. Klar til at gå i seng. Så satte jeg mig lige hen. Så satte jeg min seng og havde 2 puder i ryggen. Og så satte jeg mig til at læse bare 2 kapitler. Det gjorde bare noget helt andet, ikke? Så havde jeg bare lige lidt musik i ørerne på telefonen, fordi jeg er stadig sådan væk screen time. Vi skal ikke have for meget screen time. Så jo, så jeg kom lige 2 kapitler mere ind med Magnus Chase, hvor jeg var kommet til, hvor han, altså det er måske lidt spoiler, hvis I ikke har læst Magnus Chase, sådan han var kommet til Valhalla og sådan noget. Nu er vi så kommet lidt videre. Sådan der. Og det her, det er hvad var det? Southside? Måske lige lov i rød, men det var den farve, jeg ville have i dag. Det var lidt mere muted. Good. Sådan der. Sådan lidt neutralt, men stadig med en pangfarve. Det var den, jeg ville have før. Sådan en fin jordbærfarve. Det kommer vi jo også ind i. Så snart med jordbærsæson og det hele. Sådan der. Så er vi lige. Så har vi fået lidt makeup på, ikke for meget. Altså, godt nok er jeg stadig lidt full beat, men nå ja. Stadig sådan meget ægt. Meget ægt. Sådan der. Så siger vi. Eller på. Ej, de skal pusses. De skal pusses, det må vi få gjort. Så nu er lige sådan en lille chatty. Gør klar med mig og update, hvad der sker. Så mentalt har det ikke været særlig sjovt. Men så er det ikke været så sjovt. Så yes. Men bare det, at jeg bare tager stille og roligt, så skal det nok gå. Ja, men det var så det. Jeg håber, I nød den her lille snaksalige gør klar med mig. Og så ses vi bare i min næste video. Ha' det godt så længe.